Den Sjønne? Ja. Ah, det er Nordsjønne, da. Ja. Det er Nordsjønne, da. Fordi det, hvor jeg kommer fra, der er lidt mange hey, det er de hey, sådan, hvis man så er hey, rigtig, han Sjøren. Men det er sådan, hvis de er Christian, så er det Kit. Men jeg prøver ligesom at holde det synlige sådan lige for... Jamen, ikke så meget for min gøn, fordi de forstår sgu ikke, hvad der sker. Det tror jeg på. Men de har godt det, i hvert fald. Ja, det gør de i hvert fald. De kommer aldrig til at glemme. Jamen, moin, Sjønne. Ja, moin. Moin med jer.